Jeg kunne ikke have forhindret. Kunne simpelthen ikke. Og vi har nu, siden i går klokken 17, haft utrolig heftige kampe. Netop nu, mens vi filmer det her, har man beordret et antal så ukendt retarderet ud af skolen. Og de er blevet beordret ud med hænderne over hovedet, og vi aner ikke, hvad der skal ske med dem. Vi lod mor ske for øjnene af os, uden at gribe ind. Det er sgu ikke retfærdigt. Der er forskellige ting. Altså noget står krystalklar. Og så er der ting, det kan jeg simpelthen ikke. Det kan jeg ikke huske længere. Det er væk. And I'm sorry that we couldn't help. Vi smo skloni da ne prijatne stvari potiskujemo. Ali ne možemo da ih potisnemo. Kunne vi have hjulpet på en eller anden måde, men det kunne vi ikke. Vi var blevet ramt. Altså, vi var simpelthen blevet ramt.